99. 100. Hej, jeg hedder Jakob. Jeg er 22 år gammel. Jeg læser bachelor i pædagogi inde på Røbel på Frederiksberg. Jeg bor lige nu i Næstved, Never City. Men jeg synes, det kunne virkelig være fedt at komme til København. Mærke storbylivet og ja, specielt måske prøve at opleve noget kollegieliv. Men hold kæft, hvor er det hårdt. Jeg laver studier og gymnastik samtidig. Gud, giv mig et tegn til, hvordan jeg får kraft og overskud i hverdagen. RHK Bryg. Dejlig bryg, der egner sig til årets alle fire sæsoner. Brygge på vand, humle og essensen af 414 livsglade mennesker. Tænder et springvand og regnbuer i kæften på dig. Brug i rigelige mængder. Småskrift. Tag dig steder hen, du ikke engang turde drømme om. Det lyder sgu da som noget. Gud. Takker. Kodet så for? Der er kun en måde at finde ud af det på. Ja. Så stemmer vi ned! Rigshospitalets kælder? Jeg har sgu ikke drømt om at komme ned, du. Det må være, fordi jeg ikke har drukket nok. Rigshospitalets kollegie! Nu giver det mening! Jeg skal længere! Det er her, jeg hører hjemme. Alko, det er noget, der giver noget, så.